et bitchflip. Det kan jeg lige så godt sige. Jeg har et bitchflip. Jeg fatter ikke de svenskere og de norskere. Hvad er det for nogen? Hvor kommer de fra? Kommer ind i vores land og danner byråkrati og demokrati og øl. Og tager vores caféer og kigger ud af vinduet her. Så sidder de dernede og hater og det og dat. Råber og skriger og... Jamen, har de overhovedet cykler op i Norge og Sverige, svenskere og norskere? Har de huse? Har de ben overhovedet? Ingen ved det, tror jeg. Ja, jeg er træt af det, og vi skal gøre noget. Så derfor stemmer jeg på en blog, som vælger at gøre noget mod immigrationer af svenskere og norskere. Jeg gider det ikke. Så, men nu vil jeg smutte, for jeg skal ud og have en digestive med noget ost på, tror jeg. Så hej hej.